Og grunden til, at man bliver befittet nu, det er fordi, nu skal vi måske til det mest komplicerede, vi nogensinde har lavet. Vi skal gennemgå Danmark og EU's historie, siden vi indtrådte i det fine arrangement, da det bare hed EF. Vi har prøvet det før, det med, med dukkespillet, og det er et pædagogisk træk, der gør, at det er nogenlunde til at forstå. For det er et meget, meget kompliceret foretagende dernede i Bruxelles. Allerede nu, der kan man godt næsten tabe tråden, fordi jeg kan regne ud, Esben, vi har ikke hænder nok. Nej, det er jo problemet. Dukkeførerne så dårlige som vi er. Vi har kun to hænder. Jeg mangler en til at holde Uffe Ellemann Jensen. Ja. Kan vi få hjælp, tror du? Jeg tænker, at når nu er Uffe Ellemann, så kunne man måske spørge en partifælle, nemlig aftens gæst, udenrigsminister Christian Jensen. Christian, vil du ikke komme op og hjælpe med at holde Uffe Ellemann Jensen? I got stripes right around my shoulder. I got chains around my feet. Tag plads. Yes. Ja. Her er han, Christian. Sådan. Han holder sig sgu godt. Han holder sig godt. Ja. Og det er endda, det er fra en stor tid. Vi er tilbage i 90'erne. Det er med klaphatten og det hele. Præcis. Ja. Men det er, fordi han spiller en vigtig rolle i Danmarks forhold til den europæiske union. Ja. Lige præcis. Og jeg ved ikke, vi har sat det op som musical, og vi skal nok prøve at guide dig med her, Christian. Ja. Så hvis vi kan starte spillet, simpelthen. Vi starter nemlig i 72. Det gør vi. Og jeg tror, du har figuren derovre. Han kommer her. Jens Otto Krag. Ja. Han er herinde. Han stikker poten i vejret. Danmark stemmer ja. Ja, Jens Otto Krag stopper med at være statsminister. Jamen, han bliver så befippet over, at 63% stemmer ja til det her, så han simpelthen dagen efter siger, jeg skal ikke være statsminister. Det var for vildt. Så var vi ligesom i gang dernede. Så var vi i gang, så tænkte man, nu kører det. Og det kører også. Det kører faktisk i 20 år, inden der rigtig er nogen, der overvejer at gøre noget ved det. Fordi så bliver det 92. Der skal laves en ny traktat, Maastricht-traktaten. Allerede nu lyder det lidt tungt. Og så kommer ham her. Holger K. Nielsen. Så klassiker. Jeg ved ikke, om vi lige måske, Christian, kan få dig ind nu, fordi det er jo egentlig den rigtige modstander her. Nu kommer vi. Det er det store clash. Din forgænger. Og men den, altså umiddelbart ser den ud til, den tager Uffe. Fordi klaphat, højt humør, chef på klubben. Der er mest svung på Uffe i den her tid. Ja. Og, Uffe, og Holger, han står med en lidt skrabet kampagne, bare altså ham og hans kone, de siger nej. Ja. Men det viser sig simpelthen, at de i yderste sekund får den vippet. 50,7% stemmer simpelthen nej tak til den her Maastricht-traktat, og så er altså de gode dyr rådne. Så det helt Uffe, han er lidt nede. Han er rigtig nede, men Uffe, det gode for Uffe, det er jo, at vi skal spille EM altså lige bagefter det her. Så folk går heller ikke, altså, de er ikke så sure egentlig. Det er stadig en fed tid for Uffe, og må vi ikke også sige, det kommer som en overraskelse, det lille nej der. Ja. Faktisk så stor en overraskelse, at en af vores store idoler i Monte Carlo, en mand du også kender, Christian, Ole Ryborg, EU-korrespondent, den store falders, når man skal vide noget, hvad der foregår i Bruxelles. Han er netop ankommet til Bruxelles og har startet sit virke som formidler dernedefra. Han har været så forhippet på at få en god kommentar, når jaget det tikker ind, at han simpelthen ikke har legnet nogen op til at forholde sig til, at det måske kunne blive et nej. Nej, han står simpelthen dernede tomhændet og bare kigger ud i luften i parlamentsbygningen dernede. Og står og hygger sammen med Uffe. Det er et kæmpe bøvl. Så sker der så det, hverken værre eller bedre, at vi det er jo klassisk med EU, vi skal have det ja. Så i 93, så har politikerne strikket en ny afstemning sammen. Og der har man så proppet fire ting ned i en kasse. Det bliver Danmarks forbehold. Dem siger vi, hvis vi nu lader være med, at vi skal være med i den her klub, gider I så stemme ja til det her arrangement? Det er retsforbeholdet, forsvarsforbehold, mønten, den der tænder bliver til euroen, og noget med noget unionsborgerskab. Lidt ligegyldigt. Det er det sikkert ikke, men det er lidt bøvlet. Og det er vel her, doktrinen bliver lagt, at hvis de stemmer nej, så stemmer vi om det igen. Ja. Det er det. Smart taktik. Ja, og den kan man bare tage op derhjemme også, altså brug den privat. Yes. Den er god. Og hvad sker der så her? For nu kan jeg mærke allerede ved at tælle tråden, så spændende er det her. Nu skal du holde tungen lige i munden, Esben. For det bliver 93. Det bliver jo et kæmpe ja. Yes. Ja. Så langt, så godt. Ja, det kan vi lige få Uffe igen, bare lige for han er sgu så pæn. Bare lige for at tage toppen af. Og så er han lidt glad igen. Og Christian Jensen, nu kan du er partisk, men du ved meget om politik, vi er enige om. Det er nogenlunde rigtigt, vores korte opsummering af, hvad der foregår i forhold til danske forhold. I knivskarp. Jeg har faktisk overvejet, at Folketinget skulle ind og have en gennemgang af EU-historien af jer. Fordi den sætter ting ret meget på plads. Der er plads til alle 179. Den kan vi godt stå op på talerstolen, den her, tænker jeg. Vi har lige en lille afstikker. Ja, det... Så i 2000, så er det jo, det sker, så gør man det igen. Jeg har godt nok sagt nej én gang til den her euro. Hvis vi lige spørger en gang til. Hvad siger så? Vi siger nej ikke engang til. Det bliver endnu en gang et nej. Uffe er lidt trukket ud af det arrangement. Han tabte som bekendt i... Han spørger stadig. Ja. Vil vi have euroen, eller vil vi bevare kronen? Selvfølgelig vil vi ikke have euroen. I dag, retrospektivt, wow, heldigt vi sagde nej. Hvad var det, franerne de ville have, den skulle hedde? I Kyn. Det skal I bare næste gang, I skal skifte euro, så bare gå ned. Jeg skal veksle til IKY. Så kommer bare, vi frem til i dag, 2015. Lad os bare eskalere den frem til moderne tidsregning, så at sige.
Det er her Ole. Det er, fordi Ole Ryborg Ole står stadig dernede. Nu har han både ja og nej siger klar til en hurtig kommentar. Ja. Men faktum er, vi har Venstre, Socialdemokratiet, Radikale Venstre, og en anden mærkelig grund også SF over på herresiden. Og konservativ, det skulle lige meget. Og så har vi på den anden side, ja, vi kunne nævne alle partierne, Enhedslisten, Liberal Alliance, men lad os sige, når det er EU, så er der ikke et parti, der er en mand, det er Morten Messerschmidt. Det er ham, der skal slås mod alle de andre. Skal vi stemme ja? Skal vi stemme nej? Præcis. Godt. Så langt, så godt. Christian, tusind tak, fordi du lige vil holde Uffe Ellemann. Det er fordi, måske sidste gang, du får lov til det. Det er sidste gang, jeg kan styre ham så godt. Ja. Nu har vi fået, sat kimen for, hvor vi er henne. Så langt, så godt. Nu tager vi lige en lille afstikker til noget let spiseligt, nogle tomme kalorier. Vil du ikke blive siddende, så vender vi tilbage og snakker om EU i nutid. Lige om lidt. Det gør jeg. Tak.